Hvad har du egentlig lavet, siden du skal på Ferie Vest? De er jo lige halvanden gang større, end du er. De går og venter på dig. De ved godt, du kommer. Hvad er det, du er bange for? Er det de der tattoo-bøsser? Er det dem, du er bange for? Hvor lang tid skal du sidde? Jeg skal sidde 2 år. Det er meget simpelt. Enten smadrer du en, eller så bliver du smadret. Kan du fatte det? Jeg kan hjælpe dig. Men hvad? Hvis du skal hjælpe en anden der. Det kører. Det går lås. Jeg ved godt, hvad I render rundt og laver. For nu er så aftaler du en pris for mig. Har du forstået det? Du er klar over, at det er dig, der får problemerne, hvis det går galt. Bergerne er fucket med os, mand. Hvad snakker du om os? Hvad? Hvem? Du skylder mig nogle fucking penge, mand. Fuck nu, jeg vil Er du klar over det alvor, det her? Hvis det grund til, at alle jer, han ikke har hoppet på dig nu, så er det fordi, den gamle, han holder hånden over dig. Skaffe de penge.